det er helt forrygende. Kontinentalt stort show her på afrikansk. Det er virkelig fedt. Der blæser dog bagover. Silas, så kan vi få en kommentar, hvordan det går? Ja, altså, vi har ikke nogen, der er væltet endnu, så det er da meget godt. Ja, det kan jeg. Jeg er midt i en konkurrence, hvor vi gælder om at hoppe højst i længst tid. Det er en meget intens stemning. Jeg kan mærke, at alle går meget op i det. Det er vigtigt, hvem der vinder her. Det er en stammekrig uden lige. Ingen har set mage til stammekrig her. I kører bil. Hvad tror du, vi laver? Hvordan er arrangementet kørt indtil videre? Jeg synes, det går vildt for os, og jeg synes, at der er god stemning. Jeg synes også, at folk de går all in på det her. De vil vinde. De vil være afrikanske mestre her. Jeg tror, det bliver meget spændende i den sidste dyst med stoledansen. Den afrikanske stoledans. Det bliver finalen. Det bliver spændende. Hvem synes du har det bedste kostume på? Jamen, jeg synes faktisk, I klarer det meget godt her i det her flok her. Du er en vis mand. Er stemningen god? Jo, det er veldig fint. Jo, det er sjovt. I har jo så vundet afrikansk kamp. Lion. Hvordan har I det med det? Rigtig godt. Sådan der, fantastisk. Er det ikke Afrika-kamp? Ikke afghansk? Ja. Jamen, det var formidabelt. Ja, intet mindre. Totalt meget. Altså, det var perfekt.